hvis vi kigger igen bagved os, så synes jeg simpelthen, det er så vigtigt, at vi hele tiden kan arbejde med at inspirere og motivere og engagere vores elever, og selvfølgelig også vores undervisere, og her både lærere og pædagoger. Men det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi på skolerne kan have brug for at arbejde med og motivere eleverne og variere vores undervisning. Og der er det her et penalhus ind i den teknologiske verden, som vi egentlig tænker skal udfolde sig i alle fagene på sigt. På Virkelundsskolen der arbejder vi med FabLab og teknologiforståelse i den form, at vi kobler det rigtig meget til praksisfaglighed og anderledes læringsforløb. Vi er optaget af at koble det ind i sådan det naturvidenskabelige felt og ind i sådan de kreative fag, og vil rigtig gerne gøre mere nu, hvor vi kobler det på de almindelige traditionelle skolefag. Det første har vi rigtig god erfaring med. Nu gør vi også nogle erfaringer med at koble på fagfaglige undervisningsforløb. Det er vigtigt for os, at det ikke bliver sådan et dekoblet tilbud. Så for eksempel litteraturarbejde i 8. klasse, jamen der er analysearbejde blevet lavet til et computerspil i forbindelse med FabLab. Min praksis og det at arbejde med designcirkel har gjort, at jeg har fået en struktur, som jeg har kunnet bruge både når jeg arbejder kreativt og når jeg arbejder med andre former for opgaver. Så den struktur, vi bruger i undervisningen, er genkendelig for eleverne, uanset hvad det er, vi ligesom går ind og arbejder med. Det giver en ro for dem, og det giver en ro for mig. FabLab er vigtigt på mange måder. Både det at lære og kreere samtidig med, at vi sidder med en masse teori. Men det er også vigtigt, at vi får teknologien ind, for ellers skaber vi nogle rammer for nogle nye fremtidens voksne, hvor de ikke ved, hvad det er, de egentlig skal navigere i. Det er vigtigt, at de lærer det fundament, vores fremtid er skabt på at kende, inden de kommer ud og skal bruge det. Det er vigtigt, at de lærer teknologien at kende. Det er vigtigt, at de ved, at den ikke er skræmmende. Og det kan godt ske, at de ikke er fortrolige med det hele, men de ved i hvert fald, hvad den kan, for eksempel kan bruges til. Og det gør, at de ligesom tør at gå til det, når det er sådan, de ser det en anden gang. Jamen, hej, jeg hedder Sara, og til dagligt der går jeg i 2.G på HHX lige herovre. Jeg er her i dag, fordi jeg for omkring 2 måneder siden var over på FabLab, da jeg skulle have lavet en form. Jeg havde meldt mig til bagdysten, og til casting, der skal man skille sig ud for at gå videre. Mødet med FabLab for mig, det betød, at man ligesom fik det her afbræk fra røv til sæde undervisning. At der var nogle dage, hvor vi fik lov til at styre og kontrollere undervisningen, så vi ikke blot fik den her undervisning, hvor vi sad og læste og analyserede, men at vi ligesom havde en ramme, men inde i den ramme, der kunne vi ligesom selv bestemme, hvad opgaven egentlig blev, og hvordan vi skulle løse opgaven, og vi skulle selv fabrikere det og sådan noget. Så på den måde, så synes jeg, at det har gjort undervisningen mere spændende og interessant, og at man har kunne fastholde motivationen.